Okay, folkens. I dag, der legede jeg med min kammerat. Han var så uheldig, at jeg skulle tage hjem. Men nu skal jeg se ham, når han er uheldig. Han har været så uheldig for tiden, at han snart dør! Hejsa, folkens! Nu er jeg drive båden. Mand. Så må jeg hellere... jeg lægger lige med læbe. En Faxe-Kondi. Hvad er der lige sket for dem? Far? Det er ikke en Faxe-Kondi. Det er tis. Jeg tror heller, jeg snart kan gå hen. Jeg skal lige først op og cykle. Ja, jeg skal cykle. Ej, ved du hvad? Jeg tager den lille løbehjul. Ej, det er så dejligt at køre Ved du hvad? Nu har jeg lyst til at dræbe mig selv. Jeg sagde jo, at han vil dræbe sig selv. Au. Det sker der for ham. Ja. Så, jeg vil dræbe mig selv. Han har en pistol. Idiot. Og ved du hvad, det har jeg ikke lyst til. Jeg tror, jeg går ind og spiller Minecraft. Her er min computer. Dit. Du har desværre fået virus. Hvorfor er jeg så uheldig? Dumme fisk. Au! Der er fisk fed mig. En sød hund, der er her. Kærlighed. Au! En dræberhund. Au! Den sindssyge dræberhund. Nu gider jeg. Hey. Nu gider jeg ikke mere. Hey! Hvad laver du? Hvorfor filmer du mig? Hey, stop det der! Stop!